Hej og velkommen til Jonathan Eriksen og Jakob Jæger. Vi vil nu fortælle lidt om Molins model, ydre faktor, kolon. Ideologi, det er partiernes måde at handle på når de handler på en bestemt måde. De har forskellige synspunkter på ting og sådan noget. Og så går vi så videre til ideologisk faktor, hvilket ligesom vil sige den måde, de ligesom kan tilslutte sig andre, altså ved at have attraktive kandidater, ved at ligesom spille ind på andre, det kunne være partier, ved at, som jeg sagde lige før, have attraktive kandidater. Så er der strategi, og det er sådan måden, hvordan politikerne de vælger deres fremgangsmåde med at vise, hvad de står for, og hvad de vil vise ved deres parti, og den måde, de vil have vælgere på. Og så opinionsfaktoren, det er sådan, det er ligesom den faktor, som gør, at du ligesom kan få eller få nogle meninger fra folket, ligesom at få alle andre med, sådan så at du ligesom også kan forbedre de ting, eller hvad man siger. Popularitet, det er sådan, hvordan politikeren er over for vælgerne, om at det de gør er populært hos vælgerne, og om det de siger nu også er det samme som de sagde i går eller i forgårs, at det hele tiden holder sig til deres mening. Og kontinuitet, det er, som jeg lige sluttede med, det er, at man i modsætning til popularitet ligesom siger det, vælgerne gerne vil høre, så at man ligesom står fast ved de beslutninger, man har taget, eller de udsagn, man kommer med, at for eksempel, hvis nu jeg gerne vil hæve skatten, så skal jeg også sige det i morgen, og i overmorgen, så kan jeg ikke bare ændre det, hvis nu folk gerne vil høre noget andet. Parlamentarisk faktor, det er hvordan mulighederne er for at samarbejde med andre partier, og hvordan deres strategi er i forhold til, hvordan de anlægger partiet. Og så troværdighed og sympati som politisk person, det er ligesom, som det egentlig siger sig selv, det er, at man kan skabe en troværdighed ud fra de ting, man gør. For eksempel, hvis nu jeg går ud og ser fodboldkampe og drikker øl og ikke slår nogen ned, men er med i nogle optog eller noget som politiker, så kan det virke, og det så kommer med i medierne, så kan det virke som en, hvad siger man, man bliver utroværdig og useriøs omkring sin politiske placering, som man siger. Så det handler egentlig om, at vælgerne gerne eller vælgerne har troværdighed til, at de ting, du siger, de er rigtige, og og du er sympatisk, altså du forstår alle led i for eksempel en diskussion. Så har vi personsfaktor, og det er sådan med hvilke personer partiet bruger til måske medierne, om hvem det er, der går ud og siger noget for partiet, om det er formanden, der hele tiden er ude og sige noget, eller om det er andre fra partiet, som er ude og sige deres partiets mening og sådan noget. Og så til valg af synspunkt, ligesom dem har vi ikke valgt at tage, fordi det er ligesom headline, det er ligesom det, som det her går ud på, at det er sådan, man kommer hen til valg af standpunkt. Så der er egentlig ikke så meget at sige, det er bare, hvilket standpunkt man har i en konkret situation.